Det handler om at tro på, at det umulige kan lade sig gøre, når en gruppe 8. klasses elever fra Vamdrup Skole 5 torsdage i træk har været i hænderne på en professionel coach. Han har givet eleverne selvtillid og lært dem at sætte realistiske mål for deres egen fremtid. For 5 uger siden troede Sebastian ikke på, at han kunne flække et bræt med sine bare næver. Det kunne han alligevel godt, og det kunne han også i dag. Jeg har slået en af brædderne over. Det var jeg den første, der gjorde. I dag havde Sebastian også selvtillid nok til at stille op til interview. Ja, jeg har aldrig drømt om, at jeg turde gøre sådan noget. Sebastian Kaiser Dam er en af de 19 elever, der har fået et særligt tilbud. De har fået coaching af John Mejlgren, og det har blandt andet handlet om at kunne sætte personlige mål. 12 måneder, det er sådan inden for rækkevidde, selvom de mange af dem siger, jamen jeg aner ikke, hvad skal jeg næste uge. Mit mål det var at vide mere inden for brandmanden og sådan noget. Det synes jeg er meget spændende. Det var fint nok bare at tænke på, at kunne blive bedre til et eller andet. Men hvordan gør man det rent praktisk også? Og der er sådan fået en formel også for, hvordan man gør det. Eleverne har forskellige problemer, der gør, at de ikke trives i skolen. Jeg får det dårligt, når der er ting, jeg ikke kan finde ud af. I dag var sidste kursusdag, og her skulle eleverne fortælle om deres mål foran de andre. Altså det, at de bare stiller sig op, fordi jeg ved, hvor svært det er for dem, det gør mig pavestolt, ikke? Mange af de unge er generede og indadvendte. Ja, min skolegang har været lidt noget lort, og det har trykket mig meget ned. Samtlige elever fortalte, at de har fået mere selvværd i løbet af kurset, og det smitter af på undervisningen. Jeg synes, at jeg er begyndt at følge mere med i timerne, og sådan noget, efter jeg har været til det her. Og jeg føler mig meget mere tryg ved at være her. Siden jeg har fået det her kursus, der er jeg faktisk blevet meget gladere for at gå i skole. Selvtilliden gjorde også, at alle elever kunne slå et bræt over i dag. Sådan. Lige stor hånd. Per Rudbæk, det er elever fra din skole, som nu har afsluttet det her forløb. Kommer de ud som nye mennesker, ligesom Sebastian Dam fra indslaget her? Jeg ved ikke, om de ligefrem kommer ud som nye mennesker, men de kommer ud som styrkede mennesker, tror jeg. Nogle mennesker, som har fået måske lidt mere øje for deres potentiale, og ikke mindst deres udviklingspotentiale. Hvad vil der så være sket med de her 8. klasses elever, hvis de nu ikke har været igennem det her kursus de seneste uger? Ej, men så tror jeg, så havde de nok klaret sig endda. Men vi skal huske på, at alle de elever her, de går på 8. årgang. Og som noget forholdsvis nyt, så skal vi jo erklære vores elever enten uddannelsesparate eller ikke uddannelsesparate. Og måske har vi via det her været med til at give dem et puff i den rigtige retning. Hvordan kan I mærke det? Jamen, hvordan kan vi mærke det? Altså, indtil videre er det jo kun fornemmelser, men vi har fået rigtig, rigtig gode tilbagemeldinger på det. Dels fra eleverne selv, dels fra forældre, men også fra deres lærere. Men vi skal selvfølgelig have en grundig evaluering af det her, sådan så at vi også, har noget validitet bag vores antagelser. Hvordan kan det være, at I som skole med en hel hær af professionelt ansatte i forhold til børn skulle have hjælp udefra til at gøre det her? Ja, det er et godt spørgsmål. Men indimellem så skal der jo det til, at der kommer nogen udefra og forstyrrer os i vores vanetænkning. Og det er det, der har været tilfældet her. Og vil I gøre det igen, tror du? Det vil evalueringen vise, men det vil jeg skyde på, vi vil. Tak skal du have, fordi du er med her hos os, Per Rudbæk, og den kommende evaluering viser jo så, om det her er noget, som har gavnet eleverne så meget, at flere elever skal igennem det på Vamdrup Skole i fremtiden.